Og så vil jeg sige, i forhold til skoledebatten, jeg synes, det har været fuldstændig naturligt, at den fylder meget også her i aften, både da vi kom og under mødet. Og jeg håber bare, at der er nogen, der også under indtryk af den diskussion, vi har haft om skolelockout, vil gå herfra med en lille tanke om, at det nu godt kunne være det rigtigste at få stoppet den her konflikt nu. Og at man så ikke lider af nogle taktiske overvejelser om, hvorvidt så noget kan ske før eller efter en 1. maj. Eller om man spekulerer på, om sådan noget det kan ske før eller efter et regeringspartis SF's landsmøde den 4. og 5. maj. Men man kigger på børnenes tarv, man kigger på mulighederne for, at vores 9. klasser kan for eksempel komme til afgangseksamen, man kigger på efterskolesituationen, man kigger på de statsansatte lockoutet, som er i en besværlig situation og i en særlig situation, osv. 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 Og så lader man være med at henvise til, at lærerne kan jo lige så godt acceptere tingene på forhånd via forhandlingsvejen. De kan gøre ligesom gymnasielærerne, fordi som jeg har hørt finansministeren sige på et tidspunkt, gymnasielærerne, dem har vi jo fået en god aftale med. Og så var det bagefter, at 85% af dem så stemte nej tak til den aftale, som finansministeren henviste til. Altså, det er jo ikke den måde, man gør det på. Men gå hjem, lav et indgreb, få stoppet den konflikt, så vores børn kan komme i skole. Det er det, der er